Nu skal du opleve en klassisk vejrsituation ved ITK-zonen. Jeg er nemlig taget til Zambia. Det er februar måned, og lige på den her tid af året, der er der nemlig regntid. Og lige en lille historie her fra et sted, hvor solen faktisk er i zenit, stort set i zenit lige i øjeblikket, hvor der er regntid. Og bare for at beskrive lidt, hvordan vejret det er, sådan når der er regntid. Det er ikke sådan helt som teorien, den fortæller det der med, at vi står op med fuldstændig klart vejr, og så i løbet af dagen vokser der skyer op, og så kommer der regn ud på eftermiddagen. Men næsten. Så det vi kan se her, det er, at vi har sådan nogle, de er ved at blive bygget pænt op herude, de her cumulusskyer, som jo betyder, at der er høj indstråling, høj solindstråling, og luften bliver varmet op nede ved overfladen, stiger opad, bliver afkølet, og så til sidst dannes der en sky, når vi har nået dugpunktet. Så det, der bliver spændende i løbet af eftermiddagen, det er at holde øje med, hvor store de her skyer de så vokser sig op, og om der kommer regn. I går aftes, der regnede det sådan, efter det var blevet mørkt, og det har det faktisk gjort de sidste par dage her, hvor det har været regnvejr om natten. Heldigvis for os faktisk, fordi så har vi haft okay vejr. Så om morgenen, når vi står op, så ligger der faktisk stadigvæk skyer på himlen. Og så i løbet af dagen, så klarer det faktisk fint op. Men så begynder de her store skyer altså at bygge sig op herude i horisonten. Og så kommer der så, det har både været med lyn og torden, vi har haft, og sådan rimelig heftig regn. Ja, jeg håber, der kommer lidt flere spændende videoer, når de her skyer de vokser sig op, og vi kan få lidt torden at se her sidst på eftermiddagen. Så we're standing here with Travis and Hope. Og vi har lige siddet I'm doing this in Danish, okay? Yes, okay. Vi har lige siddet og talt om, hvordan man er en god klassekammerat. Det kommer der en rigtig god diskussion ud af. Det kan jeg fortælle jer lidt senere. Men det, der er spændende, det er faktisk denne her sky heroppe. Fordi, kan man sige det? Denne her sky her, den fortæller nemlig, at nu er... det er utroligt. Det er så meget modskind her. At nu er vi altså faktisk ved at have opbygget de her tordenskyer, som jeg har snakket om. Så nu er torden faktisk... Klokken er 1:30, tror jeg. Nu begynder det allerede. Så er regnen over os. Klokken er vist nok 3:30, tror jeg. Det kan jeg da lige se måske lige her. Ja, 3:30 er den. Så regnen er begyndt at komme. Det er ikke fordi det sådan pøser ned, men det er nogle tunge dråber. Men vi ligger jo så også lige her i udkanten af skyen. Så jeg kunne forestille mig, at herinde over bagved bjerget herovre, der skal det nok regne meget mere voldsomt. Vi ser, hvad der sker lidt senere. Og så lige en lille snak omkring solindstråling, fordi solen, den er heroppe. Og den står jo stort set i zenit her, hvor vi er. Og det vil sige, at hvis jeg lige gør sådan her, så kan du se, hvor fanden er din skykende, Britt? Jamen, den er ikke nogen steder. Altså, jeg står simpelthen med solen lige op over mig. 90 grader ind på det her sted. Og det betyder så, at jeg kan godt se en lille skygge, men bestemt ikke ligesom i Danmark. Sådan der. Så kan du måske lige se skyggen der. Så det er også rigtig spændende hernede i Zambia, hvor solen står i zenit her vi er lige i starten af februar måned. Det var egentlig ikke, fordi der skete så meget mere fancy den dag, men nu står vi op til en ny dag, og så kommer der til at ske rigtig spændende ting. Så er det blevet morgen. Klokken er 7:30. Vi har selvfølgelig været tidligt op, fordi hernede, der går man i seng, så snart solen den går ned, så er det bælragende mørkt. Og så er det ligesom om systemet, det simpelthen bare lukker ned sådan noget. Skal vi ikke bare i seng, selvom klokken måske er 7:30. Så man går tidligt i seng hernede, når klokken, eller når solen den går ned. Og så til gengæld, så er man pisse tidligt vågen, fordi omkring sådan klokken 5:30, så er det bare lyst igen. Og så er det ligesom om det biologiske ur, det har indstillet sig efter det, så er vi bare vågne. Nå, men i går,
Der kom faktisk ikke rigtig mere regn. Det lå sådan over bag ved bjergene og kom ikke sådan rigtig ind over Adventure Camp. Men her til morgen vil jeg bare vise jer, at se, solen den brager løs. Der er ikke en sky på himlen. Så teorien passer rigtig godt i dag. At det hele det starter forfra hver eneste morgen. Og så forventer vi jo så i løbet af dagen, at når solen den har skinnet godt på jorden, så rejser der så de her fine cumulusskyer op. Og så får vi regn igen sidst på dagen. Det er sidste dag i dag, vi har her. Så skal vi videre. Så lige den aller sidste hilsen her fra Adventure Camp. Så har vi forladt Adventure Camp. Det er Moses Land Cruiser, vi kører i. Og vi er på vej ind til en by, der hedder Mbulungu. Derinde ligger der en high school, og vi skal besøge nogle elever, som faktisk har gået ud på Adventure. Og på turen derind til, der bed vi selvfølgelig mærke i, at cumulusskyerne har vokset sig rigtig pænt store. Faktisk den, der I kan ane derude til højre, den er egentlig meget stor, fordi det er jo stadigvæk sådan formiddagstimerne, vi er i stadigvæk. Så må det ikke, at den derude, den godt kan give lidt regn fra sig lige om ikke så længe. Så er det blevet sidst på formiddagen, og ja, det er jo simpelthen teorien, vi får at se hernede. Se nu bare, der er de der fine, flotte cumulusskyer, som bare vokser sig større og større. Og herover man godt kunne forestille sig, godt kunne give noget vand på et tidspunkt. Så det er en rigtig god dag i dag at få fortalt en historie om, hvordan vejret det er lige hernede ved ITK-zonen. Og solen den står i scenet. Så er vi i bilen? Så det er det i hvert fald. Der var det så ikke klokken. Nej, så snakkes den 3:30. 3:30? Ja, 3:30. Det er fordi mit ur ikke dur. Okay. 3:30 er indbyder man ind på det. og skyerne, de har jo så udviklet sig, som jeg har fortalt jer før. Så er det ved vinduet, at Moses han har vinduesviskerne til at køre. Det siler ned udenfor. Det er fantastisk. Og der er huller i vejen. Og der er sygt mange huller i vejen. Og de kan godt være lidt svære at se måske. Og I kan også se, at hullerne faktisk er... Wow. I kan også se, at hullerne er fyldt med vand. Med det her røde vand. Fyldt med jern. Ja. Så er klokken blevet omkring... Hvad er klokken nu? 9:30. Klokken er 9:30. Jeg står her med Moses foran Moses hus. Og det pisregner. Jeg er sikker på, at I kan høre det. Så det kan godt regne sådan et stykke tid ud på natten her. Husk gin og tonic, fordi at der er jo malaria-myg her i området. Og i tonic er der noget, der hedder kinin. Det er faktisk det, man helbreder malaria med. Så det kører vi ind lige nu. Ja, her får I lige et lille recap her til sidst. Holy shit, hvor det regner. Det var den vej der. Og vi fik et lyn med. Fantastisk. Og det er bare lige for at vise jer, hvor meget vand der egentlig falder under sådan en regnvejr her. Det er ikke småsager.